I dag vil jeg gerne vise jer en bolig i skønne idrætsbyen. Denne etværelsesbolig er på 40 kvadratmeter og koster 2.640 kroner i måneden eksklusiv forbrug. Når du kommer ind i boligen, finder du bag døren et skab med god opbevaringsplads. Rummet har mange muligheder for indretning. Du kan f.eks. have et spisebord her, en sofa eller seng her og et tv eller skrivebord her. Boligen har sin egen terrasse, hvor der er dejligt med sol og plads til et møbel. Videre til køkkenet og badeværelset, som deles med naboen. Her finder du køleskab med frys, ovn, kogeplader og emhæt. Badeværelset indebærer brusekabine, toilet og opbevaring. Der er mulighed for at få sin egen plantekasse, hvor du kan dyrke alverdens lækre ting og sager. Derudover er der fine fælles faciliteter, såsom multibane, beachvolleybane, fodboldbane, fitness, svømmebassin, biograf, studieområder og festlokale. Kun den her bolig var noget for dig, er du mere end velkommen til at sende mig en sms, så vil jeg personligt fremvise den for dig. Du kan også hoppe ind på min Facebook-side og læse mere om boligen.